Som barn, der arbejdede min far som kirkegårdsbetjent. Så tit så var jeg med ude på åbne runderinger på kirkegården, hvor der er bælmørkt selvfølgelig. Og så blev jeg så lukket ind af en dør, hvor der står en hel masse urner. Så når jeg begynder at gå derned af, jeg har været en 7, 8, 9 år, så stod han der lige pludselig og gav mig det vildeste chok. Jeg hedder Martin Larsen og er nattevagt på Rigshospitalet. Jeg synes, at det at være vagt på Rigshospitalet er et kanon job. Som nattevagt, så der er meget stille. Som vagt, så går man meget, og især som vagt på Rigshospitalet. Om natten, så min første rundering, det er, at jeg går hen på patienthotellet, som ligger inde på hospitalets område. Og jeg kommer så ned nogle mørke steder. Og gulve, der knager, og mærkelige lyde, der er ind imellem, når man går. Når så jeg kommer hen et sted, der er der sådan et blødt sted i gulvet, hvor det knirker meget. Og hver gang man passerer det sted, så er det som om, at der er en lige bag en. Men der er ikke nogen, når man kigger. Men man vender sig aldrig helt til det. Derefter går jeg videre til centralkøkkenet. Det er i tre etager. Der går jeg så ind, og centralkøkkenet er det mest uhyggelige sted at gå hen på hele Rigshospitalet. Nede i kælderen er det selvfølgelig værst. Der er bælmørkt.
Altså det giver lidt et kick, at man går alene i mørket med alle de lyde, der er. Der kan man godt være lidt på mærkerne, når man går rundt alene. Når jeg går min rundering og går igennem gangene på Rigshospitalet, nede i kælderen, kældergangene, så er der meget tomt. Man møder ikke nogen mennesker. Man går rundt i sin egen lille verden. Jeg synes, at det at være vagt på Rigshospitalet er et kanon job med de forskellige ting, man skal. Og som nattevagt, så er man en enespænder.